Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi fat i action-thrilleren The Accountant fra 2016. Lou Carroll. For what it's worth, it's an alias. The Hong Kong photo goes back about 5 years, and that one, he's Carl Gauss. Tokyo, Tel Aviv, Naples, there was a sighting in Tehran, all describing the same man. An accountant, our accountant. The accountant. The accountant, like CPA accountant? Okay. Say you're the head of the Sinaloa cartel. Now the cartels count their money by weighing it in 18-wheelers. But one sunny Mexican day, your in-house money scrubber comes to you and says you're 30 million light. Who can you trust to do the forensic accounting, track your stolen cash? Deloitte & Touche, H&R Block? You, somehow, contact an individual capable of coming in cold, uncooking years of books, and getting out alive. I retire in 7 months. Before I do, I need to know who he is. Hvem er The Accountant? Jamen, han er Christian Wolff, der i mistænkelig grad ligner Ben Affleck. Udover at han er revisor, så er han også matematikgeni. Og så kan han i øvrigt knække armen og knuse luftrøret på en hvilken som helst toptrænet slagsbror, før denne kan nå at sige, at 2 plus 2 er 5. Og oven i alt det, så lider vores kære ven Christian Wolff her af Aspergers syndrom, som er sådan en mild form for autisme. Til at starte med, så ser det ud som om, at Christian Wolff her, han bare er en almindelig kedelig herre, men det var der naturligvis ikke kommet en Hollywood actionfilm ud af. Så der er mere i ham end som så. Vi finder hurtigt ud af, at den her revisor, han er involveret i nogle meget skumle ting. De folk, han arbejder for, de befinder sig ofte på den forkerte side af loven. Og det er ikke helt ufarligt at være revisor for sådan nogle folk der, så Christian han lever sådan meget spartansk liv, hvor han ligesom har alt samlet på sådan en simpel måde, så han kan ligesom rykke op i rødderne og pakke det hele og forsvinde på 5 minutter, hvis det skulle være nødvendigt. Da vi starter vores historie her i The Accountant, så møder vi Christian via en anden vinkel, om jeg så må sige. Vi møder først agenten Marybeth Medina. Hun. Og hun blev bedt om at kigge nærmere på den her person, som kun er kendt af myndigheden som The Accountant. Og hun bliver faktisk truet af sin chef til at finde ham, ellers bliver det værst for hende selv. Og hun går så i gang med at lede efter spor på den der mystiske The Accountant, som vi ikke rigtig ved, hvad er. Men så møder vi vores accountant, og så møder vi ham, og han kaster sig ind i en ny opgave. Han skal simpelthen være revisor for et firma, der skal have gennemgået deres regnskaber, fordi de mistænker, at der er fusket med tallene. Hvad han ikke ved er, at når han starter på den opgave, så stikker han simpelthen snuden ind i en vipserede af format. Men det kommer vi også tilbage til. Fordi oven i det, så møder vi også en koldblodig lejemorder, som render rundt og rydder op. Han arbejder helt åbenlyst for mafiaen på et eller andet plan. Og på et tidspunkt, så begynder hans arbejde sådan at omfatte nogle af de folk, som vores revisor kommer i kontakt med. Så det er det. Og mens alt det sker, så ser vi flashback til The Accountants fortid og hans opvækst, og vi ser grunden til, at han er blevet den person, han er blevet. Og efterhånden som filmen skrider frem her, så blander de her tre historier sig simpelthen, altså revisoren, der graver i de her skumle regnskaber, agenten, som følger de her spinkle spor til revisorens sande identitet, og så lejemorderen, der udfører sit job. Og de tre historier, de bevæger sig tættere og tættere på hinanden ganske langsomt, og vi er på vej mod en eller anden form for konfrontation, som vi ikke helt kan gennemskue, men vi ved, at det bliver voldsomt og blodigt. The Accountant er instrueret af Gavin O'Connor, som jeg af en eller anden grund altid forveksler med Gavin Hood. Gavin Hood var ham, der lavede X-Men Wolverine Origins og Ender's Game. Men ham her, Gavin O'Connor, er altså ham, der lavede Pride and Glory for eksempel, og Warrior og Jane Got a Gun, den lidt problematiske western fra tidligere på året. Hovedrollen som Christian Wolff bliver, som måske nævnt lidt, spillet af
Ben Affleck, og han spiller rollen som den her autistiske, små autistiske gut her på sådan en super fed, helt stiv måde. Han er sådan, nogle gange virker han ikke engang menneskelig. Jeg kan skide godt lide den måde, Affleck spiller rollen på. Affleck, han har jo haft nogle super fede år her på det sidste, altså udover at han lavede The Town og Argo, som han også instruerede, så var han jo med i Gone Girl og Batman v Superman, som på trods af kritik blev et gigantisk succes, og han dukkede også op i Suicide Squad, og nu skal han lave Batman solofilm, så det går godt for den kære Ben Affleck der, og det er jo fedt nok. Så har vi Anna Kendrick, som dukker op på rollelisten her. Hun spiller sådan en tilfældig sekretær, som Christian Wolff der, han bliver nødt til at beskytte, da hun bliver blandet ind i den her sag, og hende har vi jo set tidligere på året, jeg tror i hvert fald det var i år, ikke? I Mr. Right, som var fantastisk. Hun er med i Mike and Dave Need Wedding Dates, som jeg ikke har fået fanget, fordi den selv er for fjoget ud, og Pitch Perfect 2 havde hun sidste år. Det går også rigtig godt for hende, og så laver hun en masse små underlige film ind imellem. Så har vi J.K. Simmons, Oscar-vindende J.K. Simmons for Whiplash. Ham har vi som den her Treasury-agent, som er ligesom er bossen til den agent, vi følger mest. Så har vi John Bernthal, som spiller lejemorderen der, og John Bernthal, han er jo i gang med at filme The Punisher-tv-serien for Netflix. Og så har vi Jeffrey Tambor i en lille rolle, og så en, der hedder Cynthia Adai Robinson, som jeg ikke kender, der altså spiller den her Medina-agent. Hende har man måske set i Shooter eller Arrow. Og så dukker John Lithgow også op på rollelisten. Så meget imponerende gruppe skuespillere, der er samlet her i The Accountant. Who are you? You can't. You should not be here. Sit down. Sit right there. What is this place? Pan America Airstream. 34 feet 7 inches long. 8 feet 5 inches wide. Dimensions which are perfectly adequate for one person. Preferable, even. This is where you live? No, I don't live here. This is a storage unit. That would be weird. That's what would be weird? I'd like to spend more time here. However, I'm afraid some of my clients might follow me. Why would your clients follow you? You're an accountant. How do you know what to do here? Why are you prepared for this? Plus, this is on wheels, which means I can hook it up and be gone in 12 minutes, usually. Sarcasm? Is that sarcasm? No, that's not sarcasm. I don't use sarcasm. It's irritation. Everything in the world that is important to me is in this trailer. And right now, changing my routine for you is jeopardizing that. The Accountant-filmen her er et lidt besynderligt bæst, synes jeg nok. På den ene side, så lægger den op til sådan en meget avanceret historie med konspirationsplot og sådan et netværk af komplicerede plot-detaljer og sådan noget. På den anden side, så nyder den også at kaste sig ud i sådan nogle hårdt pumpede action-scener med skuddueller og opfindsomme nærkampe. Og på den ene side, så gør den så meget umage for at opbygge den her Christian Wolff-karakter og gøre ham til noget, der ikke er sådan en typisk actionfilm helt. En usædvanlig karakter, der er lidt mere nuanceret. På den anden side, så nyder filmen alligevel at aktivere selv samme helts næsten superhelteagtige evner til at udøve vold, og nyder også at kaste ham ud i alle de her velkendte actionscener, som alle andre actionhelte også ryger ud i. Så der er sådan lidt kontrast, måske konflikt mellem de to dele, som den her film, The Accountant, vil. Altså, man kunne måske i hvert fald godt få den tanke, at der er tale om en forvirret film. En film, der vil to ting. Sidde mellem to stole, som vi samtidig siger. Men det er faktisk ikke den følelse, jeg får, når jeg ser filmen. The Accountant føles som en film, der er én ting, men så har et ekstra lag ovenpå. Den er i bund og grund en klassisk actionfilm, men den har sådan fået et frisk pust, om jeg så må sige. Vi er ude i en traditionel hævnhistorie, med en helt, der kan spare røv og nogle skurker og alt det her. Men så har vi også det her nuancerede baggrundsplot, og så den her lidt ud over det sædvanlige komplicerede historie.
Og de to ting blander sig egentlig meget fint sammen. Det, man kunne måske tro, det var sådan lidt som olie og vand, men det er snarere som mælk i sort kaffe. Og til folk, der ikke er kaffedrikkere, så er det en god ting jo, kan jeg oplyse om. men det hjælper selvfølgelig også, at de folk, der er bag ved kameraet på The Accountant her, de tager ligesom denne her historie 100% alvorlig. Det føles som om, de er investeret i hvert moment, hver scene i en grad, der vi ikke er vant til fra actionfilm af den her type. Og det er derfor, den selvfølgelig får lidt ekstra pondus. Der er for eksempel sådan noget, der er sådan nogle scener, som en Steven Seagal-film jo ikke kan slippe af sted med, hvor vi basically bare har to karakterer, der snakker sammen i et rum, og det kunne have været den mest søvndysende scene nogensinde, som kunne være lavet med højre hånd for instruktøren. Men filmen her får altså fremmanet sådan en spænding i luften, der er sådan tyk og tilfredsstillende, så den gør mere end lignende film gør. Så den har altså nogle moves, den her The Accountant, selvom den måske kunne præsenteres som bare en actionfilm. Det har mere end det. Så egentlig synes jeg ikke, der er så meget andet at gøre og sige om filmen, men man skal bare læne sig tilbage og så nyde det her show, der bliver stillet op foran en her. Vi er i gode hænder med The Accountant. Det er et spændende at følge det her plot, der sådan tålmodigt folder sig ud undervejs. Det er fedt, når filmens fulde sådan, historie, eller omfanget af historien, bliver afsløret sådan i sidste ende. Den har mere at byde på, end som så. Og så er der jo også Ben Affleck i hovedrollen. Han er skide sympatisk, altså. Han spiller den der rolle så benhårdt og fokuseret, så det er en fornøjelse at se på. Og så kommer Anna Kendricks karakter ind i midt i historien der, og så bløder stemningen lidt op på en fed måde. Hun er simpelthen så nu, så er det næsten ikke til at klare. Det er en vildt utaknemmelig rolle, men takket være Kendrick, så brænder den sig fast alligevel. Så nej, jeg vil sige, altså, det kan godt være, at The Accountant ikke gør noget nyt, men det den gør, det gør den med flair og stil, og et niveau, der sådan hæver den over konkurrenterne, om jeg så må sige. Den vil mere med sit simple action-thriller udgangspunkt, end som så. Den fortæller en kompliceret historie, og den gør det med en tålmodighed, der gør, at det ikke føles som om, den lefler for laveste fællesnævner. Så med andre ord, dem, der sidder på bagerste række normalt og kaster med papirkugler, de kan godt opgive den her film på forhånd. Bare vent en uge, så kommer der en ny VOD Bruce Willis film, de kan kaste sig over. Det her, det er en film for intelligente folk, synes jeg, der har lidt tålmodighed og sådan noget. Den slags folk, der elsker matematik og kan værdsætte fin kunst og sådan noget, men samtidig godt kan nyde et godt blodigt skyderi. The Accountant er ude i USA på DVD, Blu-ray og UHD. Der er tre featuretter på, ikke det store ekstra materiale. Den europæiske release date er først i marts. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.